Bamix er et professionelt gastronomiværktøj, og der findes formentlig ikke én Michelin-restaurant, som ikke har mindst én Bamix i køkkenet. Mange mennesker udtrykker nærmest et kærlighedsforhold til deres Bamix. Når Bamix først er oplevet, er den svær at få ud af kroppen og ender med at blive fuldstændig uundværlig i dit køkken. Der er et køkkenliv før og et køkkenliv efter Bamix. Køkkenlivet med Bamix bliver rigtig langt. Bamix er stort set uopslidelig, når du behandler den godt. Bamix er med god grund siden 1954 omtalt som husmorens tryllestav. Alle køkkener fortjener sin Bamix, plus den til sommerhuset. Tro mig, du går aldrig tilbage til noget andet, når først du har prøvet Bamix. Hvilken Bamix skal du så vælge? Der er heldigvis Bamix til enhver smag og enhver pengepunkt. Alle Bamix knuser is og frosne bær uden problemer.